Ja, så skal vi kigge lidt på den her steg her. Den ser jo rigtig, rigtig fin ud med kartofler og det hele. Og så skal den brune sovs bare varmes. Det gør vi herovre. Nu ser vi en gang. Det er jo en sovs, jeg har brugt før. Men som skal varmes op bare. Derfor. Og det er det, jeg siger i dagens Danmark. Nu har det været i mange år selvfølgelig, men der er nu altså ikke noget bedre, end at man har en mikrobølgeovn til de forskellige ting. Specielt sådan noget sovs her. Og så tager vi stegen herover sammen med resten. Og det var ikke særlig lang tid, den fik der. Den går lidt længere. Sådan. Så kan vi se, hvordan den er blevet. Så skal kartoflerne bare op på en tallerken, og så skal stegen bare skæres ud. Og hvis der er nogen, der spørger, hvor lang tid jeg har givet den, ja, så har jeg cirka givet den lidt over, altså tæt på 2 timer, for at være helt sikker på, at den er gennemstegt.